Det er ikke sådan, det er 100%, at jeg har glemt det, har lagt det bag om mig. Men det har også gjort, at jeg er kommet stærkere igennem personligt ytret på fodbold. Situationen kan forstå stærkere. Anders och 11 frågor börjar med det nya kontraktet såklart. 2 år till. 34 är du nu. 35 i sommar. Går det? Ja, det har jeg jo sagt til mange, det gør, så det måste jeg jo leve op til også. Og sen tror jeg også, at man skal følge lidt med fodboldtiden. Dels er jeg kanskje den første generation, som har trænet på et andet sæt, da man var ung. Samtidig er de sidste 5-6 årene blevet optimeret ekstremt mycket også. Så det er vel ikke vanligt, at vi ser de bedste fodboldspillerne i verden holder længere, om vi kolder på de allerstørste. Så det tror jeg, at man skal komme lidt forbi de der 28-29 års alderen, at man piker der, men at man ligesom kan, om man har motivationen, gør sin karriere længere end hvad som var aktuelt for 20 år siden. Er du rädd för att sluta? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg er ret, men jeg ser absolut ikke frem til det. Jeg elsker at være i det her fodboldmiljø. Det er det, som jeg har gjort siden jeg var 18 år, 19 år. Og det er ikke sådan, at jeg længter til tiden efter fodbolden. När ser du slutet? Når jeg ikke har kvalitet til at være med, eller at det bliver for mye skader. Men det hænger også lidt så sammen med kvalitet, når man selv skal hitte ligesom sit niveau i de skaderne. Så det er vel de 2 saker, som jeg forsøger at vurdere mig selv utifrån. Jeg vil sige, at jeg har haft ganske mange modgange. Det kan både være over lang tid, men også over en kort tid. Første gang, det var da jeg var ungdomsspiller, da jeg var, P17 nu. Jeg havde gjort det jättebra som ungdomsspiller, da jeg så blev kom op i den trup som P17-spiller, der spillede jeg ikke. Så jeg gik fra ligesom at være en af dem, som var bedst, og til pludselig ikke at spille alt. Så det var vel den første store modgang. Var det nära att sluta till och med? Jeg var millimeter fra at skifte klub, fra Lyngby til en anden klub, fordi at jeg ikke tykte, det var roligt. Men som min bror også så dengang, at jeg kan ikke flygte fra problemerne. Man måste face dem og komme ud af dem. Så det var ligesom den første gang, jeg havde modgang. Sen i Italien så klart, når man kom fra et skifte, man var blevet købt, og sen spiller man ikke regelmæssigt i 12 måneder. Så det er jo også en form for modgang. Og den tykte jeg selv, jeg håndterede på et bra sæt, og gjorde mig redo for ligesom at klive ind i Malmö direkte. Sen mit hjerteproblem, så klart også et andet problem, men det er jo også en modgang, som jeg skulle face og komme igennem. Den var kanskje lidt mere familiært, hvor de andre har været min personlige. Men til fælles for alting tykker jeg ligesom, at når man kommer igennem, når det blåser mest, og det som ikke slår dig ud, det doesn't kill you, make you stronger. Den tror jeg jättemycket på, og det har jeg set på mig selv, har hjulpet mig igennem. Even når jeg drog min boxit og skulle opereres for den, var jeg også bort 6 måneder, men ligesom hitter væggen tilbage igennem, når det blåser mest. Så det har jeg haft tur också, haft noget modgang. Men du, hjärtproblemet, det är snart 2 år sedan. Du är tillbaka. Känner du dig helt trygg med situationen som den är idag? Med inopererad maskin och allt? Så som läkarna sa så sa de ju att jag hade en extra livsforsikring och är stillet bättre än så många andra. Og acceptere det, er jeg kommet nærmere.
Men det er ikke sådan, jeg har... Det er ikke sådan, det er 100%, at jeg har glemt det, har lagt det bag om mig. Men det har også gjort, at jeg er kommet stærkere igennem situationen og kan så stå stærkere personligt ytterst for fotbollen. Har det inneburit andra värderingar, perspektiv på tillvaron? Framför allt perspektiv. Det har det absolut gjort. Ge exempel. Nej, men opskatter de små saker. Til eksempel, når man er blevet pappa, nu har vi 2 børn, og leve i det jul der, hvor du står op, forbereder børnene til at komme i væg, tager selv på job, kommer hjem, henter dem, gør mat, så man selv trådt på kvælden, og det var ligesom den dag. Og sådan er det næste dag, og næste dag, og næste dag, og jeg ved ikke, når det slutter. Men, det er bra at det ikke slutter. Ja, det er bra jo, men i den tid, ligesom, i stedet for ligesom at være negativ på det hele og se det som et problem, har jeg forsøgt ligesom, efterhånden at opskatte og være mere tage en dag i taget. Og skal vi på semester, så tager vi på semester, eller skal vi gøre noget, så gør vi noget. Og forsøge ligesom at nyde det over at være sammen med børnene, i stedet for at bare tænke, nu skal jeg igennem den her dag, eller nu skal jeg igennem de her timerne. Även med fodbold også, kan man også iblandt tænke, at alting er tråkigt, og alting er jobbigt, og det er jobbigt at være fodboldspiller og åke ind og træne og have mødt det, og sen åke hjem igen. Men da hjerteproblemet kom, og de tog bort mit fodboldliv fra mig, da så jeg til mig selv også, om jeg havde opskattet nok, havde jeg værdsat hver time nok, hver dag, også når det var tråkigt, også når det var løbetræning, også når det var en jobbig periode, hvor man ikke vann eller man ikke spillede bra. Så det er også et perspektiv til mange perspektiver. Har drømmen forandret? Din personliga? Nej, i og med at jeg er så gammel også, så den sportslige ambition... Du drømmer ikke længere? Jo, det gør jeg altid, og det er jeg fortfarande, men det er samme drøm som inden. Det kan se mere drømmen om livet efter fodbolden, som er anderledes. Hur ser den ud? Ja, det får vi se, når jeg slutter, men jeg håber så, at jeg kan gøre det, som jeg tykker er roligt. Samtidig med, at det bliver en balance, hvor jeg kan være mye sammen med familien og se deres opvækst, indtil de ikke tykker, at jeg er interessant mere. Da var det jättevigtigt for mig og min sambo at få en rigtig bra relation til vores børn. Du skrev på och ni pratar i Malmö nu om nästa steg för klubben. Vilket är det? Jamen det enkle steg og det enkle steg at tage fat i, som ligger frem for os, det er jo at præstere bedre i Europa. Ikke være nøjde med, at vi bare vinder alle svenskerne og svenskerkoppen og tager os ind i Europa, men også kan tage det spilsæt, det spilkoncept, vi tror på i Malmö, men tage det op til næste niveau. Der har vi jo fortfarande, vi tykker, vi gør mange saker bra, men vi har betalt en utrolig høj regning og haft en stor konsekvens for de fejlene, vi har gjort i matcherne. Så det er jo et enkelt sæt ligesom at skal forbedre og ganske oplagt også. Nämn en sak då som ni måste skärpa till för att också lyckas i Europa. Ja, men først og fremmest gøre mål på de chancer, vi har haft og skåret. Men det kan man ju säga. Hur gör man det? Jo, men det handler om en kvalitet. Det handler om den intensitet, du træner på. Det er jo enklere at gøre saker, når du har tid. Når pulsen der ligger høj. Men når du så bliver presset på intensiteten, så bliver du også presset på pulsen. Og så kanskje du stresser lidt. Jeg har selv haft en jättestor chance mod Galatasaray. Kanskje jeg har gjort mål på den i en allsvenskan match, men i det moment var pulsen lidt højere end vanligt. Og så kanskje jeg stresser lidt for mycket. Så det er en sak, for man får ikke lige mange chancer i Europa, som vi gør i allsvenskan. Är det en mental sak att vara redo för att när det där korta momentet kommer, att vara ännu mer alert och redo för det? Ja, det tror jeg. Og også at man mentalt tror på det. At du mentalt ligesom er oven på situationen, som man er, når man tykker, man er det bedste lag, til eksempel i allsvenskan.
Så det er både en fysisk grej, men også en mental grej. Og jo oftere du står i situationerne, jo mere vanligt bliver det også. Din största morot, heter det så på danska Ja, också? gulerod. Använder man det? Ja, gulerod. Største gulerod. För att träna och spela kontinuerligt, försöka nå de här målen, sen drömmarna, att bli lite bättre. Vilken är den största drivkraften? Det er for mig det at være bedst og at vinde. / intet forlore. Ibland kan det næsten gøre mere ondt, når jeg forlorer noget, end glæden ved at opnå vinsten. Blir det lätt så också i Malmö FF kontra övriga allsvenskan? Ja, det er svært at hjemføre med andre allsvenskerne, men Men att det är det som är utmaningen. Att driva sig själv till att vinna när det egentligen är värre att förlora, så att säga. jamen, jeg havde en, som jeg spillede med tidligere. Kanskje han har sagt i et interview også, men han så jo ligesom, at han tykte jo, at tiden, når man har vundet en match, eller når vi har vundet allsvenskeren, at vi firede for lite. Når han kom fra de andre klubberne, eller når jeg selv kom fra en mindre klub, der kunne man jo være glad i 3-4 dage. Og även kanskje med næste match også var det lige vigtigt, om man har slået. Når jeg spillede i Nordsjælland og slog FCK, så var man jo nøjd i 10 dage typ. Men her i Malmö, når du har vundet næste match, men du ved, næste match, den er lige vigtig, eller kanskje vigtigere. Men Isak Kiese Thelin sa till mig i somras att ni måste bli bättre på att fira. Ja, i stunden. Har ni blivit det? Ja, det tycker jeg. Ja. I stunden absolut måste det blive bedre, men du ved jo også lige så snart, at allsvenskerne har vundet, så bøjer der en ny allsvenskerne. Og vinder vi ikke den første match, eller ligger vi efter, som vi gjorde i 22 eller i 2018, jamen der bøjer presset. Så der findes ingen tid til at tage det for lunt. Samtidig så tror jeg også, at det er vigtigt, som Isak så, at man måste fire de små sækkerne. Og det er også et andet perspektiv, jeg selv har fået, at man hver i nuet, men dagen efter, så er der nye udfordringer også. De små segrarna, de där allsvenska gulden. Ja, precis. Vilken är din största styrka? Fodboldmæssigt eller livsmæssigt eller? Välj själv. Jag tar gärna reda på mer om personen Anders. Ja. Jeg forsøger vel at have et ganske åbent og positivt blik for mit liv. Forsøger at se muligheder i stedet for begrænsninger og få det bedste ud af de sorger, man har. Vad har eventuelt hindrat dig då från att bli ännu bättre? Altså, det er jo det, som gør lidt ondt på mig selv, at jeg endda har været udenlands længere tid, end jeg var. Jeg tykte jo, at mit skifte til Italien var fejl castet med henblik på at give mig selv optimale muligheder for at præstere. Men omvendt så lærte jeg så utrolig mycket om 12 måneder, så jeg vil heller ikke være for ytteren. Men lite timingen i karriärsvalen. Ja, exakt. Då har det været bedre for mig, tror jeg, at ligesom at komme til Holland og spille fodbold. Det tror jeg passer min stil bedre. Om jeg har lært mere, eller om jeg har blevet en bedre spiller, eller om jeg har opnået mere, end jeg har gjort i dag, det ved jeg ikke, og det vil jeg heller ikke fundere på. I Belgien, der var det samme sorg, jeg blev skortet ligesom, og så var det 6 måneder, hvor jeg bare var skortet, og så blev jeg solgt. Men jeg vil jo gerne have bevist mig i et europæisk Europa også, fordi der er det enklere ligesom at bygge op ens egen teori om, hvorfor man lykkes og hvorfor man ikke lykkes. Svider det fortfarande att det inte blev den där flytten till Saudi och pengarna? Både og. Økonomisk, ja. Det har givet mig nogle andre forudsætninger i livet efter fodbolden. Men rent sportsligt har jeg fået så mycket med. Jeg blev lagkaptajn, har været det i 4 år, som har udviklet mig ekstremt mycket personligt. Jeg har spillet Champions League, kvalificeret os med Malmö til Champions League. Jeg har været med til en slutrunde med Danmark. Jeg har vundet flere mesterskaber, jeg har fået dobblen også. Så jeg har fået så mycket sportsligt med også, som jeg ikke ville have været for yden.
Men det är klart, økonomisk har det gjort en jättestor skillnad. Vad hade du gjort med miljonerna? Det vet jag inte. Det har jag försökt inte att fundera så mycket på. Du är chef över Malmö för en dag. Vad är det första du gör? Giv mig en lång kontrakt. Ännu längre? Slutar aldrig? Ja, jag slutar aldrig. Ville du ha längre? Nej, det är passende det som vi har hittat här. Nej, men det är också en tanke jag har gjort med mig själv. Liksom, vad ska jag göra efter fotbollen? Och jag tycker det är extremt motiverande och spännande att vara kvar i ett fotbollsmiljö. I första omgang tror jag gerne vil være kvar på græsset som en træner, men jeg tycker også, det kunne være interessant at være mere i den sportslige ledelse uden for planen, hvor man ligesom kan sige, okay, hvilket sæt skal vi spille på, hvilken retning skal vi træne på, hvilke spillere skal vi have ind, hvor gør vi endnu bedre ungdommer, hvor sælger vi bedre spillere, hvor styrker man truppen. Alt sådan noget der tycker jag också är extremt intressant. Jag hör att du vill fortsätta i klubben efteråt. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Tränare? Det tror jeg. Om jeg fik bestemme just nu, i dag, då vil jeg gerne fortsætte som træner. Men jag gav dig ju chansen. Du var ju chef över ja, exakt, så du fick möjlighet. Ja. Ja, men Niels Frederiksen, som i dag er træner i Lech Poznan, åbnede op døren fra mine 2 job i sæsonen som P17-spiller og så ligesom et talent i mig og triggede mig på ret sæt. Han udmånede mig samtidig med at han viste mig stor tillid og jeg tror at kanskje min fodboldliv kunne have været stængt dengang, om jeg ikke har haft ham som træner. Som senere, jeg havde ham 2 år som ungdomstræner, og sen 2 år som seniortræner også. Så det var vel den første og den vigtigste dør, som blev öppnat för mig. Ännu mer bakåt, rötterna. Vad från uppväxten, barndomen, har format dig allra mest? Nej, jeg har haft en tryg barndom med en tryg familie i et arbejderklassemiljø. Har haft skole, som jeg endda tykte var specielt roligt, men og jeg kan se de samme problemer har min pojk nu her også, at man skal ud og hente dem ind, når der er rest. Og det skulle min lærer også. Så når jeg så til min mamma, at jamen, min pojk kan vente ind til timerne, så sagde hun, jamen det er jo exakt likadant som dig. Äpplet. Ja, exakt. Så præcis. Så jeg har jo altid været mycket ute. Jeg er ikke vokset op med fodbold i tv. Jeg er endda vokset op med internet, før jeg blev 18 år. Så jeg har anvendt utrolig mange timer ute i fritidsklub, ute på i fodboldklubber, i fodboldmiljø, blandt kompiser. Så det tror jeg har formet mig mycket också. 11:e frågan. I personen Anders Christiansen. Har du haft eller har du fortfarande någon förebild? Jeg har aldrig rigtig haft et forbild som Lionel Messi, at jeg har studeret og koldet og gjort. Jeg har altid søgt inspiration, når jeg har set fodbold, men det var primært, når jeg flyttede hjemmefra, og jeg fik en tv-paket, hvor der købte jeg den største tv-paket, så jeg kunne bare se fodbold og sådan. Så jeg har aldrig rigtig dyrket det som at have idoler fra en tv. Det er mere ligesom når jeg har været i fodbolden, i A-logget, ligesom se, okay, hvem har jeg kunne lære fra, og hvem har taget sig af mig, hvem har lært mig noget af de ældre spillerne. Så jeg har mere haft i hver trup har der været nogen, som har været højst i hierarkiet, som har tykt, at det var interessant at lære mig nogle sorger. Og så har jeg forsøgt at afspejle, hvad gør de, og hvorfor gør de det, og ligesom haft idoler på det sæt, eller haft forbilder på det sæt i stedet for. Og nu er det du, som lærer de andre? Nu forsøger jeg i hvert fald. Jeg skal endda se, at jeg er mentoren fra alle spillerne. Det får du fråga dem om de tykker, at jeg lærer dem noget. Men jeg forsøger at give videre, først og fremmest ved at vise det som et eksempel. Det er det, som selv har trigget mig utrolig mycket, det er at se
Hur har Markan Rosenberg ageret? Hur har Safari eller Bengtsson eller nogle af dem, som var ældre, hur agerede de, da de var her i Malmö? Og det lærte jeg ekstremt mycket av. Og det var også, hvordan hanterede de matcherne? Hur hanterede de presset? Hur hanterede de medierne? Og sådan forsøger jeg ligesom selv at give min inspiration videre, i stedet for at sætte ned og prate for mycket. Er der nogen, der vil prate, vil jeg jättegärna også det. Men først og fremmest vil jeg gerne vise det utifrån ett bra exempel. Kul att du ville prata här. 11 frågor och några följdfrågor också. Stort tack. Tack.